Ja, hej mor. Jeg vil jo give dig et indtryk af lejligheden, og gør vi sådan her måske. Og det vil jeg gøre med dig på vej, men nu gør jeg det så uden dig, for du kunne ikke få fat i dig. Jeg kunne ikke få fat i dig. Her er køkkenet, og for enden af køkkenet er der så et vaskerum. Og her er stedet, hvor jeg tænker på at lave en gennemgang til ved siden af. Til rummet ved siden af. Nå, så det var det. Så går vi fra køkkenet. Her er entrédøren. Går vi ud. Her er så stuen. En stor stue, som du kan se. Eller I kan se. Det er også til far. Stor stue. Og her er så udsigten fra en hyggelig terrasse. Og det er den udsigt, jeg også har fra min lejlighed. Og min lejlighed, det er jo bare, min balkon er derhen. Ikke sandt? Det er rigtig godt, det her. Og her står solen også ind. Godt. Sådan. Så kommer vi tilbage i stuen. Der er en pejs, som virker godt, siger de. Så de her to sofaer, de lædersofaer, de er blevet kradset af katten, som du kan se. Eller I kan se, men jeg har tænkt mig at beholde dem. Foreløbig i hvert fald, måske vil lejer gerne have den. Der er et lille badeværelse her, med sådan en, ja, man kan vaske hænder og så videre. Så første soveværelse, som går rundt om det lille toilet. Og her er det så, at der kunne være en gennemgang derfra. Der var en tidligere vandskade, som var repareret for 2 år siden, der blev ikke malet fra ovenfra. Så her kunne jeg så gå igennem, og så kunne det her være sådan et spiserum, og måske også lidt praktisk til hver dag, og noget storage. Så her går vi så ind i soveafdelingen med første soveværelse, med skabspladser på begge sider. Man kommer ind der. Og så kommer så ind i master bedroom, som man kalder det her, og der så er et badeværelse her. Vi er ved at lave mad, så derfor er jeg stadigvæk i min nattøj, for vi skal jo have gæster i aften. Og så her, der er hovedsoveværelset. Så er der et pænt stort soveværelse med udsigten udover, ikke sandt? Godt, og så går vi ind i nummer 2. Så der var 2 soveværelser her. Der var et soveværelse her, og så er der et soveværelse til her med det her bad. Og det her bad, der tænker jeg, at jeg tager, jeg laver et brusebad i en af de 2. Nu må jeg se, hvad for en af dem det bliver. Så her er så nummer 2 soveværelser, som er også pænt store. De er større end mine, må man nok sige. Og der er også en udmærket udsigt. Det er selvfølgelig ikke ud til havet, men man kan se indgangen til komplekset her. Og naboerne, som er på rimelig god afstand. Ja, så det var det. Og når jeg tænker over det, så kan det være, at jeg alligevel skifter det her badeværelse ud, og den her badekar. Jeg ved ikke, hvad der er nemmest. Må vi se på.